Hej og velkommen til den her Let's Play. Det her det er altså den allerførste video her på YouTube, ikke også? Og det er bare helt vildt godt. Victor. Inde på Skype. There is Viggo. Ja, ikke? Jeg har et mega stort headset. Ja, jeg gør. Jeg optager. Og det er Viggo, der er her. Og det er Viggo, der har skabt denne server, som vi er på. Og den har lige fået nyt map. Jeg gør lige sådan, at man kan høre Victor. Den fik ny map i går. Sådan. Og det er bare med at join, ikke også? Jeg må gerne joine. Serveren ligger i description. Yes, in the description. Hey, prøv at følge med mig, Jacob, så skal du lige se mit hus. Ja, men ja. Og nu joiner Frederik. Frederik joiner. Lige herovre. Følg med mig herovre, Jacob. I'm gonna TP to you. It's your my house, Max King, we are not stupid. Jeg selv Og grunden til, at der er så meget larm, det er fordi, at vi er hjemme til LAN-party. til LAN-party. Ja. Fordi vi har lavet en YouTube-kanal sammen, det er fordi, at vi har lavet mange YouTube-videoer sammen, så vi tænkte, vi skulle også have en kanal. Jo, du får noget med. Prøv at vi skal lige først vise mit hus. Ja, nej, det er Jacob. Det her, det er her, hvor jeg sover. Og det her, det er farmen. Og det her, det er så min cheste, som I kan se. Okay. Og det er det som sukkerfarm og græskar. Okay, nu går vi til spawn. Og giver Frederik lidt mad. Nå, vil du have lidt mad, Frederik? Ja. Og jeg kom ud. Bøh. Ej. Jeg skal vi fodre lille Frederik. Kom til Frederik, du er en god dreng. Følg efter mig. Følg efter mig. Følg efter her. Okay, du får også lige nogle du anfører lige en stack dig. Hey, jeg giver ham ting, så begynder du bare med at bolle ham, okay? Ja, okay, vi boller Frederik. Ja, tak. Vi boller. Og fordi det kun er dig, så behøver jeg, så kan jeg lige så godt bare kaste. Og Victor, jeg har lavet sådan i shift-indstillingerne, at der ikke kommer 30 tester på, når jeg gør sådan meget. Det der bolle-teknik. I love you. I'm gonna kick your ass. Come here. I'm playing as Cormax. Come here, Sylvia. Let's fuck. Hey, jeg fik lige sådan en chain chestplate der, jeg træffede sådan en med en Sylvia. I love Sylvia. Corvax loves Sylvia. Yes, it's red. Let's fuck. Hey, kom så Frederik, vi skal i PvP. Ikke godt PvP, ikke godt. Warzone. Kom nu. Jeg har ikke noget diamond-skjold eller noget. Nå, men så er det godt, du kan få det. Ja. Kom så. Nej, selvfølgelig ikke PvP. Kom nu, Frederik, du skal ikke være bange. Jeg har jo cheat mode. Hey, jo, du kan. Hey, vil du så spille med mig med? Jeg prøver der parkour. Hey, Svend. Vi har fået parkour på min server. Prøv at se. We are bare Victor, vi cheat mode. Så er der parkourbane og... Prøv at se, nu laver jeg parkour. Se det her. Faktisk er bare parkour. Warp. Prøv at se her. Healing. Så er det klar over, at det er almindeligt ikke. Det er godt. Ja,
beast mode. Okay, stand om. Frederik, jeg er beast mode. Jeg er helt heroppe. Frederik, beast mode. Ja, beast mode. Ikke også? Beast mode. Jeg er cheat Det er ikke mode. parkour 3, det er undervejs. Men de er også kun første op det her Let's dag. fuck. Vi har kun lavet det. Vi har kun lavet det i dag. Er det dårligt eller hvad? Eller Nej, det er godt. Frederik, let's fuck. Let's fight. I'm hurt. Oh fuck. Jeg er også survival lige nu. Okay, sorry. Ja, det er ikke min ting. Du får lige nogle gyldne æbler. Du får nogle gyldne æbler. Du får golden apples. Jeg mister hele tiden mine ting ind på din server. Er det min skyld? Hvad skal jeg gøre ved det? Ja, altså du har godt nok over... Vi tager jo claimet her. Ja, hvad er det? Giv mig min diamond ting. Jeg havde både diamond sword og... Det har du også. Nej, jeg har fandme. Tal til mikrofonen, Frederik. Fuck, Victor! Victor, der! Sådan. Hey, den er bagved dig. Bagved dig! Tag den dog for helvede. Frederik, let's fight, Frederik. Jeg er lige ved at tro, du var blind, Frederik. Jeg skal lige gøre mig smile. Frederik, vi går ind i PvP-området. You don't like pie? You don't like pie? Because you're a PewDiePie. Jeg har faktisk en sang på Spotify, som hedder PewDiePie. Nå ja. Kan du have den? Nej, det er ikke den. Laver du stadig YouTube? Ja, det er Frederik. Det virker ikke. Så er der musik! Jeg er lidt fucked med det. På irriterende. Så er der fest. Penny, you're fucked. Okay. Ja, nu er der Victor? drop party i sport. Victor? Der er drop party i sport. Skal vi sige det ord nu? Victor, Sig det ord nu, Victor! skal vi sige det ord nu? Hvad gør vi? Skal vi sige, at det var nu? Ja, vi livestreamer hele dagen. Okay. Sig ind i mikrofonen, Victor. Vi livestreamer hele dagen i dag. Godnat! Godnat! Join serveren. Så er vi tilbage. Det er 2. Ja. Hvem vil være med til at lave en af? Det vil jeg. Hvad mener du? Spiller du Taget eller hvad? Jeg vil sammen med Mads og Jeg lægger her. som kan være det med et kabel. Mens kan vi lige vise jer rundt på serveren. ikke noget kabel. Det er det del 2. Jeg vil også gerne have På min Jeg vil server. også gerne have et kabel. Ja, det er fordi... Er vi stadigvæk til LAN party? skal vi prøve at se. Det er faktisk kun 2 sekunder siden vi sidst stoppede det første. Så Ja, skal vi ikke begynde med at bygge dit hus? ja, det må vi hellere. Ja, Jakob her. Ja. Det skal være et luksushus. Men du claimer til allersidst. Ja. Og hurtigt, hey, jeg gør lige sådan, at du ikke mere har den der Hov. claim. Der er Valter. Der er min faction set. Jamen, vi skal ikke bygge her. Bare roligt, vi opretter en ny faction, som det hedder Valter i dag. Ja. Så. Det er spændende. Klar? Ja. Jeg starter Så skal vi også synge tillykke til Mikkel C. Vi skal synge. Fordi han har Og se det. Hey Mikkel, vi har fundet det sted, hvor du bor. Ja, vi har slet ikke sagt hej og velkommen, fordi det her det er jo premieren på vores kanal. Er det din premieren? Victor, det er premieren. Premieren der. Og det handler Hey, altså så Mikkel! det handler om så om os. Mikkel, vi har fundet det sted, hvor du bor. Det handler om os her, som der står lige her. Og vi Der tager er rundt faction navn egentlig the best. Se, her bor du.
Og så op. Og så... Lad os lige finde et sted, jeg kan bygge og så se.